Hej. I dag skal vi tale om Bricklink. Bricklink er ejet af Lego. Og Lego, som I ved, det er mange ting. Det er Lego-klodser, det er spil, det er tøj. Men det er altså også en forlystelsespark, for den sags skyld også. Men det er altså også det her Bricklink Designer Program, som vi skal tale om i dag. Bricklink Designer Program, det er i sin essens et crowdfunding-initiativ. Man deltager, man kan starte fra starten af. Du designer et Lego-sæt. Du er så tilfreds med, at du tænker, det vil jeg gerne have ud af Lego. Det kunne faktisk være rigtig, rigtig fedt, hvis du har sæt, man kunne købe, og det var produceret af Lego. Det minder til forveksling om Lego Ideas, hvis du kender til det. Men det er altså ikke det samme. Lego Ideas, det handler om, at der er en fase, hvor du også har peers, der går ind og giver dit sæt en stemme. Så langt minder det om Bricklink. Men ud fra de sæt, der så får 10.000 likes, eller hvad vi skal kalde det, der sætter Lego sig ned og bestemmer sig for, hvad for nogen de skal gå videre med. Der er altså ikke nogen garanti som sådan, for at det går videre. Og selvom de så peger på måske dit sæt og siger, at det her, det skal vi videre med, så tillader Lego sig at modificere det potentielt relativt meget. Men med Bricklink Designer Program, der submitter du et sæt, dine med Lego-fans vurderer det, og hvis du kommer med i slutfasen med ind i selve den her crowdfunding-fase, jamen så er det faktisk mere eller mindre dit sæt, der bliver sat til salg. Lego forbeholder sig retten til at lave mindre tilpasninger, men det er i forhold til at gøre det mere stabilt, måske mere sikkert. Altså hvis der er noget, der ikke lige hænger sammen, så kan de finde på at ændre det, men det er lidt. Basalt set er det sæt, du har designet. Lad os lige bruge et øjeblik på at tale om hele den her købsproces, som du faktisk begiver dig ind i med Bricklink Designer Program. For det er ikke sådan, at du bare klikker ind på en hjemmeside, køber noget, putter det i kurven, betaler og får det leveret, som du vil gøre det med Lego direkte hjemmeside selvfølgelig. Her der er det godt nok Legos hjemmeside, du køber igennem. Og det er Lego, der producerer dit sæt. Det er faktisk også Lego, der bringer det ud, eller gennem deres fragtaftaler bevares. Men købsoplevelsen er alligevel en anden. Du kan for eksempel ikke være sikker på, at det sæt, du køber, hvis du blandt de lige under 3.000 første, at det overhovedet bliver til et salg. For et sæt skal krydse grænsen på 3.000, før det overhovedet bliver produceret. Det næste er så, at du kan heller ikke være for lang tid om at overveje det. Du kan ikke sidde og tænke, jeg sover lige på den en dag, måske 2, for du risikerer, at sættet bliver udsolgt. Og det bliver de fede sæt. Der er kun 30.000 på verdensplan, så sandsynligheden for, at det bliver udsolgt, den er altså ret stor. Derfor klikker du dig ind, når du har chancen, og når du er rimelig sikker på, hvad du gerne vil købe, og så slår du til. Så går der, det føles som lang tid. Det er et halvt år, det er selvfølgelig ikke en evighed, men I ved, når musikken spiller, og man er godt i gang med sit liv, så lige pludselig, så får man en e-mail, hvor der står, dit sæt bliver leveret en af dagene. Okay, måske har du glemt, hvad det overhovedet er for en sæt, men man bliver i hvert fald, jeg bliver lidt overrasket. Gud ja, det kommer, hvor er det fedt. Det er lidt ligesom at få en tidlig julegave. På tirsdag kl. 17, dansk tid, der starter den næste fase af Bricklink Designer Program, serie 3. Og det er den spændende fase, hvis du spørger mig, det er crowdfunding-fasen. Den her serie 3, den er fed. Der er rigtig mange af de 5 sæt, som bare virkelig, faktisk alle sæt har noget at byde på. Modsat sidste serie 2, hvor jeg personligt var lidt skuffet. Der var kun 2 af dem, der var med til at blive udsolgt. Det siger noget om, at jeg ikke var den eneste. Jeg endte selv med at købe et af dem, der faktisk ikke blev udsolgt. Det var den piratsættet, den The Ominous Isle, som den hed. Og jeg har ikke fået den nu. Jeg glemmer til at se den. Lad os snakke om det til den tid. Men serie 3, som åbnes op for på tirsdag, jeg tror, at det kommer til at gå hurtigt. Jeg tror, det kommer til at blive udsolgt. Hvis ikke det hele, så det meste af det. Fordi som vi skal se lige om lidt, så er der rigtig, rigtig mange fede sæt. Lad os kigge på det. Jeg er nu inde på bricklink.com. Og her kan jeg generelt anbefale, at man kigger rundt. Der sker mange fede ting. Men en af de fedeste ting, det er det, vi skal kigge på nu. Og det er det her Bricklink Designer Program. Du finder det her under Programs. Og så kommer vi direkte ind til herlighederne. Som du kan se i indspillende stund, er der 18 timer 63 minutter til, at crowdfunding-fasen den åbner. Og det er der, hvor jeg anbefaler, at hvis du er interesseret i nogle af de her sæt, så sidder du klar til at købe mere eller mindre med det samme. For det kan altså godt gå lidt hurtigt, at de bliver udsolgt. Vi snakker ikke minutter, vi snakker timer, lad os sige det sådan. Lad os kigge på dem. Der er de her 5 sæt i alt. Du kan se økonomisk, så svinger de fra, det billigste er 450 kroner, og det dyreste er det her 2350 kroner. De fleste ligger
pænt deroppe af, men lad os kigge på, om det potentielt kunne være pengene værd. Vi har her Harbour Masters Office. Personligt synes jeg, det ser rigtig, rigtig godt ud. Der sker meget. Der er et helt undervandsscenarie hernede. Det skal ses sådan, at forestil dig, at der er vand her, og det er der havoverfladen, som båden sidder i. Så du har faktisk noget undervandstema her. En dykker. Ja, du har badebro, eller hvad vi skal kalde det. Kontoret her. Meget fedt sæt, synes jeg. Soveværelse. Og her har vi karaktererne der med. Lidt forskellige. Der er noget at komme efter. 1550 kroner som sagt. 2418 klodser i alt. Det svarer til en pris per klods på 64 øre. Det er ret pænt. Jeg har jo den tommelfingerregel, at jo tættere på 50 øre per klods, jo gladere er jeg, og helst gerne under 1 krone, og det holder den her så til, så det er altiders. Vi kigger videre på Lost City. Vi er inde i noget, der minder mig om noget Indiana Jones Tomb Raider. Flot set ud. Okay, en åben, relativt bar baggrund her. Hvis det er et showpiece, så gør det jo ikke noget. Det her det kommer formentlig til at stå op ad en væg, og så er der ingen, der tænker over det. Men ellers så er det måske halvkedeligt at kigge på, som det ser ud her. Til gengæld, det ser meget fedt ud her. Der er lidt af hvert. Mange fede detaljer. Ja. Og her, læg mærke til det her. Vandet med et eller andet. Det er svært at se herfra, men der foregår noget nedenunder. Fed detaljer også. Den koster 2300. Der er 3506 klodser, og det er altså en pris per klods på 66 øre. Vi er stadig dernede, hvor det er sjovt at være med. Nu er vi så kommet til min personlige favorit. The Art of Chocolate. Det er sådan, at hjemme hos mig, der har vi den her tradition med at lave en julelandsby ud af Lego hvert år. Og der kommer den her til at passe perfekt ind. Prøv at se. Sne, julepynt i vinduerne. Der er glæde og julestemning, så det batter. Vi har chokoladeproduktionen hernede i bunden. Vi har butikken, en indgang her. Vi har kokkens, hvad man kalder en chocolatiers krearum heroppe. Lidt anderledes end man normalt ser. Det er jo sådan, at man jo typisk ser inde de her modulære bygninger, hvor den ligesom er intakt 360 grader rundt. Eller også er der ofte, som vi lige så lige før i den her fortabte by, den åbne bagside. Men her har vi simpelthen en bagside, der kan åbnes op, og så er den jo egentlig åben, som vi ser på det her. Men som vi skal se lige her, så kan den også blive lukket, og så har vi det her modulære look. Vi har en pris på 1800 kroner, og vi har 2615 dele. Det vil sige, det er en pris per klods på 69 øre. Vi er stadigvæk dernede, hvor det er sjovt at være med. Lad os se næste sæt. Her har vi Forest Stronghold. Endnu et bud på et rigtig, rigtig fedt sæt. Sådan ser det i hvert fald ud. Det er Robin Hood og ridder og fede detaljer med røg op af skorstenen. Okay. Åben bagside. Men her ser det faktisk ikke ud til at gøre noget. Det ligner det her, det er et sæt, der er lavet til at lege med. Det ser robust ud. Der er plads til rent faktisk at kunne flytte figurer rundt. Og det har en modulær opbygning, kan se. Du kan skille broen fra det og flytte rundt på de her borgelementer, som det passer dig. Dreje dem lidt. Og virkelig, virkelig mange karakterer. Det bekræfter mig bare i, at det ligner det her sæt. Det er skabt til at lege med. Som I kan se, så er det i den højere ende prismæssigt. Det er 2350 kroner. Til gengæld er der 3395 klodser. Og vi er altså oppe på en pris per klods på 69 øre. Det sidste sæt, vi skal kigge på, det er Camping Adventure. Bricklink Designer Program, det har som udgangspunkt, i hvert fald så lang tid jeg kan huske, haft et enkelt sæt med, som lad os sige har været overkommeligt. De andre sæt er jo relativt dyre, synes jeg, men typisk er der et sæt, som du kan få i omegn af for 500 kroner. Og det er altså det bud, vi har i den her runde. Det er en lille campingtur, måske far og datter, og det ser hyggeligt ud. Fine detaljer. Der er noget vasketøj. Der er noget vand, der løber ud fra vandhanen. Fugl og sommerfugle æren. Meget, meget hyggeligt. Sødt lille sæt. Om ikke andet, så er det faktisk en
relativt overkommelig måde at være med i det her Bricklink Designer Program på og købe sig ind og opleve at være en del af det. 450 kroner, 669 klodser, det vil sige en stykpris per klods på 67 øre. Det er også helt til at med at gøre. Det var den meget overordnede gennemgang af de 5 sæt. Og jeg ved ikke med dig, men jeg er så ret op og køre over dem. Jeg skal have dem alle sammen. Især havnemesterens kontor, som kommer til at passe perfekt ind i hele mit havtema med det gamle fiskehus, med fyrtårnet. Der er mange rigtig fede sæt, som den kommer til at passe sammen med. Der er chokoladefabrikken, som kommer til at passe perfekt ind i min vinterlandsby, som kommer op 1 gang om året, og det skal vi se mere om på et andet tidspunkt. Så er der også den fortabte by, som jeg vil fremhæve, som også ser mega fed ud. Men i det hele taget, der er rigtig, rigtig mange gode sæt her. Og husk, det er jo nu, du har chancen. Det er ikke om et halvt år, medmindre du vil betale det dobbelte. Tak for nu, og jeg sidder klar på tirsdag kl. 17. Jeg ved ikke med dig. Vi ses.